igalluarsimagунarami Annelise Grossmann Uessuara nassissuara webinar ingerlanerami kisianniamma na immiulluni aallartippoq tassa imaappoq peqata isinittoriasassangaluarpat video takuinnariaassua kingusiinna api yes sian peqataasu amerlammata massakkullu aallartitariaqaleratta helikkut aallartissapput tassalu Tada! Er I klar? Ja. Bare sæt dig her. Kom, Annelise. Du starter. Mit navn er Helle Rabel Hansen. Jeg er mobbeforsker fra Danmark, men jeg forsker i hele Norden, også i Grønland, og mit oplæg i dag vil være på dansk. Uanga Karen Mathisen imaltraqpunga idinniarsaanum aqutsorfimmi sudivunga una periusisseer sudia aallartima nittanimigaanni sudi taana pillungu sudeqataalernikunga. Uadu Anne-Katrina ukua webinaren ikiussuak. Ja, vi har fremlagt den her og den her. Kan I lige forklare? Ja. Webinarium ingerlanissa tassa ima aaqqissornikkuarput maannakkut tassa immitsinnilisaratipungut taakaarat tassani tullinguussoor tassanilu taava pimmatinginnittarnermu isinginnittariatsaqqumiitsuai tamattumakingorna heli aallartissoor tassanilu aamma assingingittut qulequtta iserfigissuai sisamaasut taakku sisamaakornanni suliaqarneq aallartissuarsi qaqqusissummi aamma videoaqqamik linkimik ilisinikuugungut heelisaqqumeeriarpat eqimattani suliaqassuusi taannalu eqimattani sulilerussi qaqqusissummi aamma ilinikuuarpuk heiseq tamattumakingorna tamassikatersuuteriarlutingit eqimattamarluk toqqarumaarpangut tastaakkuussapput aamma saqqummiisussat tassunga pinginnissinni pingaaruteqarpoq eqimattani aaliangerissangissi ilissi toqqangaariasaassanussi saqqummiisussa kinaassanersoq. Ja. Taarat nakkasiumarpoq. Ja, uakerassu oqalussuunga. Tässä una sudiniut eqimattana taatsimoriati peqqissut atuutinnerulernissaannut periusissiap pimmatinginni akiorniarlungu 25 tungaanu aasatungaannut inatsartuningaannaamik naalakkersuisuningaanniit nadersorneqaumaarpoq taamnikkussamu tassa implementeeringi atuutilernissaa tamanut sudiniutingivarput taataanna eqimattane qanoq eqimattat qanoq ineriartortarnerat mississuinerit takutinnikuugaa taan pimmatinginninneq hilliku mississuinikuupput tassani paasisimavaat inuk ataaseq pimmatingineqartumalun pimmatinginniin taakkua isigineqassangittu kisiannili eqimattat qanoq imminnut eqimattaaneri taakkua isinginniarneqartartussaapput tastaanna nutaattut taasarparput tas eqimatta qanoq imminnut ineriaartortarneri tas siunertaavo taava ukua aallarniutingissuak unanermutuumingaanni aallarniutingissuara itsikiulliukkumarpara una pimmatinginninneq ataatsimorfinni ajattuineruvo tassa imattu paasineqassoor inummut aaliangersimassumut qinga pimmatinginninneq aaliangersimassumik idiuseqartuaannaraanni inummu tassunga tuttuaannarluni pisoq uteqattaarpat tassa
mønsteringorpat тассатаана аятtuininngortarpo иматукиллорма иллуатунгаа писарпарпут qingasaaриунеқ тасса инук соқутингисарпарпу суле qingasaalaарлугу иммаа арлаатсигут кисиан пимматигинниккаангатта тасса инук аятторлугу писарпарпут таава унат нормут 3 пимматигинниннеқ Annelisa Nibarutsilassut Nibaru. таанормут 3 пимматигинниннеқ пилерсарпоқ инооқатигинни атақатигиннеқ амингаатаангаангат тастааккуа эқиматтат қанор исигиниарнеқ тааккуа исигинеқартуссааппут эқиматтасуусиннааппуллуни классиилуани пингуартарфими анитсиарфими тинерсоқатингиффинни тассунилуунни тааккуа атаатсимоорфинни тааккуа эқиматтақану иннерсут тасса тассусассареқатингиннеқ амингааттааппат меэққат инерсимасу эқиматта илуанни таассума эқиматтап илуанни группеқалерсарпоқ тастааккуа қингасаарисут пимматигиннитту таа унаннэрму 4 таскиккутамармик пимматигинеқарсинааппу имату паасиссуарпут тааккуа пимматигиннериаатсит роллит инуттат сисамаатиттарпагут тастааккуа пимматигинниттоо пимматигинеқартоо тусарнаартут таавалу таакку сисамаат акулеруттарту тастааккуа сисамат инуттат аллангуарсинаасарпут иммақила имаассинауналусатсинни пимматигиннин qaataaриатаартугу тааматуилиорниак ngitsingaluta ja taava una normafammi pimmatigиннинне аппартинеқарсинаавоо агиорнеқарсинаавоо миллисарнеқарсинаавоо аама пиуиннаартиннеқарсинаавоо тас хилликуми сиссуинермит нитаанна оqaатингисарпаат таммарт пиуннаартиннеқарсинаавоо кисиан аама пилерсеққиннеқарсинаавоо апеққутааллун таанна эқиматтат группит қану иннерсу тасса таа унакиулла итси пимматигиннэ меэққат кисим аернарторсиутиингалаат инуяқатсингилла аернарторсиутингаат тасса меэққат инерсимасуник илаарсисарамик тасса меэққат микинерминнингаани пингингилаат таанна пимматигиннинне инерсимасунигуна илаарсисут ja Det oplæg, jeg nu vil starte, består af 4 afsnit, som hænger sammen. Det første afsnit, det handler om, hvordan en mobbesag starter. Hvordan er det, vi opdager, at der er mobning? Det næste afsnit, det er 3 trin til håndtering af en mobbesag eller begyndende mobning. Det er 3 trin, som er udviklet sammen med forskere og lærere og pædagoger på tværs, og det er altså nogle erfaringer, vi har, der peger på, hvordan en sag kan håndteres på den bedste måde. Det tredje afsnit, det er opfølgning. Opfølgning, det betyder altså opfølgning på mobbesager. Det er ofte noget, der glemmes, fordi vi voksne tænker måske, nu går det godt igen. Og så glemmer vi noget, der er meget vigtigt, nemlig at følge op, fordi mobning har det med at sidde fast. Og i det afsnit kommer jeg også ind på nogle forebyggelsesidéer, altså hvordan vi kan undgå mobning. Og det sidste punkt, der vil jeg vise en lille film, og også komme ind på det, vi kalder for didaktikvejen. Men allerførst så har jeg en form for indledning til de her 4 afsnit. Fordi selvom jeg kommer ind på, hvordan man kan håndtere en mobbesag, så er det faktisk sådan, at der ikke findes én opskrift på, hvordan mobning kan og skal håndteres. Der er mange måder, det kan håndteres på, og jeg præsenterer bare én vej, én måde. Og det er jo fordi,
at alle mobbesituationer er forskellige, så vil opskrifter jo også være forskellige. Men det, jeg kommer ind på, det er heller ikke bare fri fantasi. Det er altså noget, som er blevet afprøvet, og som måske kan give inspiration, når I står med en mobbesag, eller måske en mobbesag. Der er noget, der også er meget vigtigt at sige her i indledningen, og det er, at det er langt fra alle mobbesager, som står helt klart og tydeligt. Vi voksne vil ofte være i tvivl om nogle episoder, om det nu også er mobning. Der kan være mange forskellige holdninger til, om det er mobning eller ej. Hvis I står med sådan nogle situationer, hvor I er meget i tvivl om det er mobning, så gå efter det vigtigste, og det er, om der er nogle børn, der lider i det her, der sker, og som vi er i tvivl om, hvad egentlig er. Og vi skal huske, at det er også voksne, der på noget sidder med magten i allersidste ende på, hvorvidt at en sag skal håndteres eller ej. Og der vil jeg simpelthen opfordre til, at man ved tvivl altid går med det, man også kan kalde for det kærlige mobbesyn, eller mulighedernes mobbesyn. Det var min indledning. Lad os komme i gang med det allerførste afsnit, som handler om at opdage mobning eller begyndende mobning. Bemærk, at jeg tit siger eller begyndende mobning. Hvorfor gør jeg det? Jeg har bemærket, at vi voksne for sent opdager mobning eller for sent gør noget ved det. Så derfor så er det også godt at kigge efter noget, der måske vil udvikle sig til mobning. Altså begyndende mobning eller måske mobning. Der kan være forskellige måder, man opdager mobning på. De typiske 3 måder, hvor en skole får en mobbesag, er de her 3. 1. Det kan være et barn eller barnets familie, som klager over mobning. Det kan være, hvad de henvender sig, eller de siger på et møde, at deres barn bliver mobbet, eller måske er det barnet selv, der siger, at han eller hun ikke er med i de andre børns fællesskab. Så der er en ting, der er meget vigtig, hvis det er, at I får sådan en klage over mobning. Og det er, at I ikke med det samme sagsbehandler. Altså forstået på den måde, at man for eksempel siger, ej, men det tror jeg ikke er mobning, eller det er vist noget andet, eller det er barnet er måske ked af noget hjemme i familien, og slet ikke over i skolen. Hvis man møder en klage på den måde, så har man allerede lavet sagsbehandling, man har allerede sluttet sagen. I stedet for vil jeg opfordre jer til, at I simpelthen bare beslutter jer for, at nu har I en sag, uanset hvordan I selv vurderer, hvad der er sket. For nogle gange bliver man overrasket, når man undersøger tingene nærmere. Så I har altså en sag, når der er nogen, der kommer og klager over mobning, og der er ingen grund til at konkludere på sagen, samtidig med at I får sagen. 2. En måde at opdage mobning på, det er jo, at I selv ser mobning, eller noget I måske tror er mobning. Og det er faktisk også en start på en mulig mobbesag, altså at man har set noget. Tit er det sådan, at skoledagen byder på så mange forskellige oplevelser, at vi slipper det, vi har set igen. Og der vil jeg igen opfordre jer til, hold fast på det, I har set. Prøv at undersøge sammen med jeres kollegaer, om der er noget om det. At det her ikke bare er drilleri, men det er lidt mere alvorlige, nemlig fællesskabsudstødelse, som er den måde, vi definerer mobning på. Og en 3. måde, det er, at I hører, at der er nogle kollegaer, der har set eller har mistanke om, at der foregår mobning. Og hvorfor er det en 3. måde at opdage mobning på? Jo, fordi at en kollega må aldrig nogensinde stå alene med en mobbesag. For mobbesager er svære. Mobbesager kan give konflikt. Så hvis der er en kollega, der har opdaget mobning i den klasse, han eller hun mest er i, så har alle kollegaerne en sag. Fordi I møder jo hinandens elever på gangene eller i nogle andre fag. Så det er altså en kollektiv opgave, når det er, at der bliver opdaget mobning. Så det var afsnit 1. Det fører os videre det her med, nu forestiller vi os, at vi har opdaget mobning, og hvad gør vi så? Derfor afsnit nummer 2. Og afsnit nummer 2, det er denne her 3-trinsraket.
eller tretrins metode til håndtering af mobning og begyndende mobning. Trin nummer 1. Undersøg, hvad der er sket. Og husk, at det er ikke sådan én sandhed, I undersøger. Det er måske i virkeligheden mange forskellige slags sandheder, for der vil ofte være mange perspektiver. Så I skal ikke bare ligesom lede efter én ting, men I skal være nysgerrige på, hvad der egentlig er sket ifølge børnene, eller ifølge forældrene, eller ifølge kollegaerne. Og det er en rigtig god idé der først at være øre, altså lytte til, hvad eleverne, forældre eller kollegaer fortæller. Det her er øvrigt også nogle trin til jer, der er skoleledere, til hvordan man som leder kan gå ind og håndtere en mobbesag på skolen. Så det er altså både en metode til lærer, men også til skoleledere. Så er min opfordring, at I herefter, når I har været øre, begynder at spørge ind til sagen. Og et meget godt spørgepsykologisk ord, det er hvad? Altså hvad spørgsmål. Hvad er der sket? Hvad gjorde du så? Og hvad gjorde du? Hvad tænkte du om det? Hvordan havde du det med det? Når man spørger spørgsmål, hvad spørgsmål, det får folk til at fortælle mere. Så det er altså ikke vurderende spørgsmål. Det er ikke spørgsmål, der handler om eleven har gjort noget skidt eller noget godt, men altså kun et spørgsmål, der får dig, der spørger til at vide mere om, hvad der er sket, og hvad mener eleverne om det. Også her vil jeg opfordre til, at I ikke konkluderer, det er mobning eller det er ikke mobning, men bruger det mere som en undersøgelsesfase. Altså trin 1 er en undersøgelsesfase, og det behøver altså ikke at tage flere uger, det kan godt bare tage en halv dag eller en dag, fordi når man har mobningssager, så er det min opfordring, at man ikke trækker det for lang tid ud med at undersøge og vise det interesse. Det var trin 1. Trin 2, der ved I lidt mere om, hvad det er, der er sket. Og så kommer der en opfordring her fra, man kan sige, landskabet af mobbeforskning. Og det er, at I sætter en parentes om de enkelte børn i sagen. Ja, altså tankemæssigt en parentes. Og lige venter lidt med at gå ind i de enkelte børns situation, bortset fra det barn, der er offer, for det barn skal I passe på. Men prøv lige at sætte en parentes om, hvad I mener om, hvad de enkelte børn har gjort. Og hvorfor det? Jo, fordi i det gamle mobbesyn, der gik man for meget efter de enkelte børn, som man ville behandle, eller man ville straffe, eller noget andet. Men da mobning er et gruppefænomen, så må vi hente noget mere viden om, hvad der er sket rundt om børnene. Så i trin 2, der skal I rette blikket mod klassen. For det er altså i klassens mønstre og dynamikker, at mobningen opstår. Fordi, som Karen også var inde på, mobning er jo et gruppefænomen. Det er noget, der sker i en flerhed af børn. Nu retter vi blikket mod klassen, og her har I nogle former for hjælpespørgsmål. Det her er heller ikke nogle spørgsmål, der kommer fra en fri fantasi, men som vi har hentet i mobbeforskningens fund om, hvad kendetegner klasser, hvor der er mobning. Og ud fra den viden, der har vi altså stillet nogle centrale spørgsmål, som vi gerne vil give videre til jer, så I kan prøve at kigge på det, man også kunne kalde klassens sociale portræt. Fordi det er her, I skal hente idéer til, hvad I kan gøre, hvordan I kan sætte ind, for at gøre klassens fællesskab bedre, så de ikke mobber. Se det første spørgsmål A, til jer lærere, og jeg opfordrer jer til at sætte jer sammen, lærerteamet, der har den her klasse, hvor der er mobning, eller måske mobning, eller begyndende mobning, I sætter jer sammen og laver det her portræt sammen. Så spørgsmålet A, hvordan kom klassen fra start? Er det her en klasse, der allerede fra start af har svært ved at udvikle et kammeratskab om det at gå i skole sammen? Fordi så kan det være, at I skal sætte ind med en form for genstart af klassen faktisk. Ja, altså det skal ikke forfra, men så nogle gode sociale praksiser, man har allerede fra start af i de klasser, hvor der ikke er mobning, skal man måske genstarte i denne her klasse. Husk også, at start ikke kun er skolestart.
Start har eleverne, børnene, hver gang de har været på ferie og kommer tilbage. Så skal de tilbage og ind i fællesskabet og finde deres plads. Og det kan godt give nogle overlevelseskampe. Så tænk hver klasse som en gruppe af børn, der starter igen og igen og igen efter ferierne. Der sker mange ting med børns udvikling i ferierne. Nogle de bliver teenager i slutningen af mellemtrinet, og derfor så skal I ikke bare tænke, når det er den gamle klasse fra før sommerferien. Nej, det er en form for ny klasse. Indstil jer på det, og brug jeres nysgerrighed. Kig på dem. Hvad sker der? Hvad er de optaget af? Og hvordan kan vi støtte dem? B. Er der ensomme børn i klassen? Se, klasser, hvor der er mobning, er der ofte flere ensomme børn. Ikke kun det enkelte barn eller 2, der bliver mobbet, men også de børn, der sidder og er bange for at blive mobbet. Det er en form for ensomhed. Det kan godt være, at de ikke sidder alene, men indeni er der en ensomhedsfølelse. Det er også godt at kigge efter, om I ser, om der er nogen, der er ramt af en ensomhedsfølelse. Og hvis man ikke ved det, så kan det være, at man skal spørge nogle af børnene. C. Er der et samlet fællesskab i denne her klasse om at gå i klasse sammen? Altså er det sådan, når børnene er ude i byen, at de har en stolthed, en identitet i, at de går i 4. A, de går i 8. B, eller de går i 1. U. Det er faktisk meget vigtigt at have en fælles identitet på at gå i klasse sammen. For har man det, så vil man være tilbøjelig til at passe lidt bedre på hinanden. D. Meget vigtigt. Hvordan er relationerne imellem lærergruppen og elevgruppen? Det kan godt være, at der er enkelte lærere, der har det godt med elevgruppen. Det kan også være, at der er enkelte lærere, der ikke har det så godt med elevgruppen. Det vil altid være lidt forskelligt. Men hvis relationen er for negativ, så skal der simpelthen arbejdes med den relation. For vi ved, at i klasser med mobning, der er der flere elever end i andre klasser, der svarer ja til, at de har en negativ relation til deres lærer. Og det har noget med tryghed at gøre. Det har jo ikke noget at gøre med, at lærerne skaber mobning, men det har noget at gøre med, at klassemiljøet ikke er trygt nok, hvis relationerne til de voksne er negative. Og i klasser med utryghed, det er de klasser, hvor der er grobund for mobning, fordi mobning giver noget. Den giver udøverne et fællesskab. E. Er der skoleglæde? Og hvorfor det spørgsmål? Fordi at vi kan se, at i de klasser, hvor der rapporteres mobning, i de klasser er der altså flere børn, der ikke kan lide at gå i skole, end i de klasser, hvor der ikke er mobning. Så tænker I måske, at selvfølgelig har de problemer med at gå i skole, hvis der er mobning. Men her der handler det altså om fagene, om det i det hele taget at komme over i skolen. Så hvis man arbejder for mere skoleglæde, så vil man også udfordre det utrygge miljø, der giver mobning. Og F. Hvordan fungerer forældregruppen som gruppe? Se, hvis I vil aktivere forældrene i antimobning på en rigtig god måde, så handler det mest om, hvad forældrene gør som gruppe. Ikke så meget, hvad den enkelte forælder gør. Det troede man før i tiden. Man troede før i tiden, man kunne løse mobbeproblemet ved at kontakte det enkelte barns forældre. Det kan godt være, at det giver lidt mere ro i klassen i et lille stykke tid, men det ændrer ikke på klassens mønstre. Men hvis klassens forældre som gruppe begynder at gå sammen om at udvikle idéer til, hvordan kan vi støtte op om kammeratskab i klassen, det har en direkte effekt på, om der er mobning eller ej. Og det gælder for eksempel sådan noget med, at forældregruppen bliver enige om, man taler ikke negativt om de andre børn i klassen. Man kigger efter, er der nogle ensomme børn i mit barns klasse? Er det nogle, vi også kan tage med ind, især i de små klasser, når der er legeaftaler og aktiviteter? Se, nu når vi til det næste trin i de her 3 trin, og det er nogle idéer til, hvad I kan gøre, når I har været inde og kigget på klassens sociale liv og portræt, altså kigget på de her forskellige spørgsmål. Og husk igen, det er ikke en fast opskrift, men det er nogle idéer, som baserer sig på gode praksiser, hvor vi kan se, jamen det hjælper. Og den første der, hvordan kom klassen fra start? Hvad kan man gøre ved det? Det er det, vi har over i spalte 2, altså i højre spalte. Ja, der var, som jeg allerede har været inde på, at overveje, om man skal genstarte klassen med nye rutiner, som for eksempel, vi hilser på hinanden.
Vi har fælles sociale aktiviteter, og så den meget vigtige. Vi viser hinanden undervisningsrespekt. Det er vigtigt, fordi nogle gange laver man trivselsaktiviteter, som slet ikke har noget at gøre med undervisningen. Det kan være okay. Men husk, at børnene ved godt, hvorfor de går i skole. Det er undervisning, der er det vigtigste. Så undervisningsrespekt, det er også en ting, man kan tale med eleverne om. Hvordan viser man respekt, når nogen siger noget, og når nogen viser, hvad de kan. B, og det er igen højre spalte. Ensomme børn i klassen. Bryd deres ensomhed ved at være opfindsom i undervisningsaktiviteter. I kan ikke skaffe børnene bedste venner. Det er heller ikke det, det handler om som lærer og skoleleder. Men det er farligt for et barn at være meget alene og meget ensom, fordi så får de ikke social træning. Så brug jeres fantasi på, hvordan de ensomme børn kan få lidt kontakt i undervisning med de andre børn. Hvordan kan det være dem, man ligesom sætter lidt ind i centrum en gang imellem, sådan så de andre børn opdager dem, men også opdager noget af det, de kan, og deres gode sider. I bør også opfordre grupper og klikkerne i klassen til at invitere mere ind. Man kan ikke undgå grupper, man kan ikke undgå, at nogen finder bedste venner i klassen, det er ikke det, der er problemet. Men måske har de lukket sig om sig selv, og I skal opfordre til, at de lukker op og inviterer ind. Muligvis ikke som bedste venner, men i de der aktiviteter, der foregår i skolen, lege i frikvarteret, aftaler efter skoletid, man står og hænger ud, når teenagerne står og hænger ud. Det vil kræve så lidt af klikkerne og grupperne, at de lige inviterer Malik med, der er alene, men det vil gøre en kæmpe forskel for Malik. Og endelig det sidste, der vil også være enkelte elever, I ved er stærke nok til, og ikke er bange for de andre, til at I kan opfordre dem til at gøre noget særligt, for at invitere nogle andre ind. Det kan være, at de protesterer, det kan være, at de siger, at det er ikke mine venner. Nej, men det handler det heller ikke om. Det handler om, det er at være en klassekammerat. Så er vi ved C, om det samlede, er der et fællesskab om det at gå i klasse sammen. Her er opfordringen til, at I arbejder mere på at gøre undervisning til det, der samler elevgruppen, sådan så det gør dem lidt mere stolte af deres klassevi. Og det gør man ved at inddrage eleverne mest muligt i undervisningen. Tænk over at lade dem undervise hinanden. I gør det sikkert allerede, men hvis I gør det endnu mere som en del af didaktikken og af hverdagen, så vil eleverne opdage, at de andre netop er en del af det at være klassekammerater. Det ved de selvfølgelig godt, men de skal opdage det i praksis. I kan også sammen med eleverne lave regler for, hvordan man roser hinanden. Og hvis I kan høre, at der ikke er roses, så spørg, hvordan er det, man kan vise ros? Kom med nogle idéer, og afprøv det. Og endelig, hvordan er det, at klassen gøres stolt af klassen? Altså få idéer til, hvordan man kan arbejde med klassens stolthed. Tit ser vi, at stoltheden først kommer i nogle klasser, når de er på vej ud, fordi så laver de måske en sweatshirt eller en t-shirt, når de skal til at slutte af. Men det kan man jo også gøre i løbet af skoletiden. D. Hvordan er relationen mellem lærergruppe og elevgruppe? Her er opbyg dynamisk og positive relationer mellem den enkelte lærer og elevgruppen. Arbejd på at udfordre jeres egen irritation. Der vil altid være nogle enkelte elever, man er irriteret på. Udfordre den irritation og kig på mulighederne i stedet for. Og husk det, vi ved fra mønsterbrudforskning, også i Grønland, og det er, uanset børns baggrund, uanset om de har haft det, man kalder en dårlig opvækst, så kan man altså faktisk godt få chancen igen. Og vi ved fra nogle af de børn, der bryder negativ social arv, at det netop var pædagoger og en god lærer, der opdagede dem og gav dem en chance. Så er der skoleglæde. Overvej, hvordan den enkelte elev får et stærkere skoletilhør. Det vil sige, ret blikket mod dem, som er i periferien, som måske begyndt at lægge afstand til skole, og tænke over, hvordan kan vi skabe et stærkere tilhør mellem skoler og dem igen. Og det gøres også ved, at de børn bliver inddraget mest muligt. Selvom man er irriteret på dem, så indeholder alle børn noget, de kan. Det kan være en hobby, det kan være et eller andet særligt talent, det kan være en interesse, det kan være noget af deres baggrund. Hiv det med ind i undervisningen, så det barn føler sig set og føler, at jeg har også en plads. Og så er der forældregruppen. Opfordrer forældregruppen til at støtte kammeratskab i hele klassen. For eksempel,
på et forældremøde, at det bliver opfordret til at udvikle 3-4 idéer til, hvordan kan vi som forældregruppe understøtte kammeratskabet i klassen. Se, det var de her trin, der har noget med klassen at gøre. Nu vender vi tilbage til personerne. Tilbage til det, vi også kalder aktørerne, vi kan også sige rollerne i mobbesagen. Fordi det er jo ikke nok at gøre noget med klassen, man bliver også nødt til at have nogle snakke, have noget relation, særlig nær relation i en periode til dem, der er indblandet aktivt i mobbesagen. For det første, have samtaler med eleven, der bliver mobbet, ikke bare én, der skal nok flere samtaler til. Udveksle med kollegaerne nogle måder, man kan tage de samtaler på. Her nævner jeg bare nogle startsætninger, som vi ved kan være godt at bruge, hvis man ligesom mangler nogle ord. Og det kan lyde vildt banalt, vildt enkelt, men det er det ikke, for vi kommer let til at bebrejde mobbeoffer, eller give nogle forkerte råd, fordi at vi selv bliver kede af det. Men det man kunne sige, det er, at vi sætter nogle handlinger i gang. Vi har kigget på nogle ting i klassen, hvor der kan laves nogle ting om. Vi støtter dig. Kom og tag fat i mig, hvis du har brug for det. Det her er nogle sætninger, der viser tydeligt barnet, at man vil barnet. At man gør faktisk relationen lidt stærkere lige med sådan nogle ord her, der ikke dømmer eller er alt for kludende. 2. Selvfølgelig skal man også have samtale med de mest aktive mobbeudøvere. Det er nogle af dem, vi nogle gange kommer til at straffe, i stedet for at tale med dem. Husk, at mobbeudøverne også er en del af mønstret. Husk, at de også vil noget med deres mobning, nemlig at de vil have et fællesskab med andre mobbeudøvere. Men det man kunne sige, igen nogle startsætninger, det er for det første, at I skal stoppe nu. Det bliver man nødt til at gøre meget klart. Så kan man invitere mobbeudøverne ind. I skal komme med nogle idéer til, hvad I kan gøre for klassens selskab. Når jeg siger I her, så er det fordi, det er sjældent, en mobbeudøver er helt alene. De har som regel nogle følgere, nogle medfølgere. Og så er der den tredje samtale. Hvem kan det mon være? Hvem er den tredje typiske mobbeaktør? Nu skal I bare forestille jer at tænke, hvem det kan være. Og når jeg lige spørger jer om det, så er det fordi ofte stopper samtalerne med eleven, der bliver mobbet, eller mobbeudøveren, men det er altså ikke nok, fordi der er også en anden mobbeaktør, og det er tilskuerne. Tilskuerne i klassen, det er altså den gruppe, der fylder allermest. Der vil måske være 1, 2, 3 børn, der udøver mobning i en mobbeklasse altså. Der vil måske være 1, 2, 3 mobbeoffer, alt efter hvor mange elever der er i klassen. Resten, de kigger på. De er passive tilskuere, men på en måde er de også en passiv mobber ved, at de ikke stopper mobningen. Tilskuerne er en meget vigtig målgruppe, når vi taler antimobning. For vi ved, at den mest effektive hjælp, en mobbet elev kan få, det er hjælpen fra en anden elev. Så vi vil virkelig opfordre jer til, i meget højere grad, når jeg har en mobbesag, at opmuntre og opfordre tilskuerne i klassen til at gøre noget. Gribe ind, blande sig, støtte mobbeofferet. Og her kan man også få nogle startsætninger. Det kunne være, hvorfor blander I jer ikke, når I ser, at Ivalo bliver mobbet? Og eller, jeg har tillid til, at næste gang blander I jer. Det kunne også være, mens I er i gang med at arbejde med klassen, at I simpelthen opfordrer tilskuerne til, der er altså nogen her, der er meget alene, og nogen, der er blevet ked af det. Skab kontakt, så de får det lidt bedre. Så kan man spørge, hjælper det? Jeg har interviewet en del unge mennesker for 3-4 år siden i Danmark, som netop var sådan nogle tilskuere til mobning i klassen, som vi opfordrede til at blive mere aktive, og vi gav dem også en masse viden om mobning. Jeg har interviewet en af de her piger, og hun fortæller om, hvordan det var at gå fra at være passiv til en aktiv tilskuer. Jeg læser citatet op. Først blev jeg sådan lidt overrasket, for jeg kunne ikke gøre noget, når en gruppe drenge bare sådan er efter en eller anden. Men efter vi har haft om mobning og hørt, hvor vigtige os, der kigger på, faktisk er. Ja, og vi også faktisk er med til at stoppe mobning, så er jeg begyndt at sige fra på andres vegne.
Prøv at bemærke den sætning. Sig fra på andres vegne. Ofte lærer vi mest børn, at de skal sige fra på egne vegne, og det er selvfølgelig også vigtigt. Men vi skal faktisk også lære dem at sige fra på andres vegne, fordi det har mobbeoffer brug for. Se her i mit oplæg, der skal vi nu høre om en case, og det skal vi, fordi I har allerede fået så mange ord, og I har allerede fået så mange retninger i det her trin 2, hvor man skal kigge efter, hvordan klassen ser ud og har det. Så det er et meget godt sted at lige at øve sig på det. Så derfor så vil jeg lige præsentere en case, det er en rigtig case, og det er en case om Malik. Malik, der bliver holdt udenfor. I får her nogle små oplysninger om Malik og omkring Malik, som I skal bruge, når I skal give et godt råd. For det, I skal forestille jer nu, det er, at I er en kollega eller en skoleleder. Og nu hører I om en sag, og den læser jeg lige op. Efter sommerferien kan lærerne mærke, at elevgruppen i 4. A har forandret sig. Der er mere uro, der er flere konflikter. Lærerne vil bruge meget tid på at skabe ro og få gennemført undervisningen. En morgen ringer Maliks mor til klasselæreren og fortæller, at hun ikke kan få Malik i skole. Han er ked af det. Og han har fortalt, at der er en gruppe drenge på klassen, der hele tiden er efter ham. Klasselæreren bliver overrasket, fordi hun oplever ellers, at Malik virker glad i skolen. Hun ser ham tit i frikvartererne, stå og snakke med andre elever på skolen. Hallo. Helle, du bliver helt sort. Bliver jeg sort? Nu kommer Anne-Katrine lige og ser, om hun kan ordne det. Så det runger nok du er? Du kommer tilbage. Godt så. Det var godt. Så nu fik jeg læst casen op med Malik. Selvfølgelig får I ikke her enormt mange oplysninger, men sådan er det nogle gange, når man hører en mobbesag. Det, som I nu skal tale om, enten i den gruppe, I sidder sammen med, eller tænker på, hvis du sidder alene, det er, at du er en kollega, eller du er en skoleleder, og du skal give nogle gode råd til den her klasselærer, som får det her opkald fra moren, og klasselæreren er overrasket. Klasselæreren havde ikke opdaget, at Malik blev mobbet. Det er ikke engang sikkert, at klasselæreren mener, at Malik blev mobbet. I skal ud fra de her oplysninger, og I må også meget gerne, hvis I synes, der mangler noget, digte lidt på casen, fordi alle har nok prøvet at være i sådan en situation, hvor man har hørt om eller får en klage om mobning. Og nu vil Anne-Katrine give jer nogle praktiske info om gruppearbejdet. Tago manakut gruppinut idiniaderpatsin. Keisitanna allaavingissuarsi taava eqimattani tamani aaliangilasuarsi kina allattassanersoq kina piffissami paarsisuussanerс pissutiganugu keisitanna 20 minuutsia kasuliarsussaangassiu kinaluamma aqutsisuussanersoq pissutigalugu 20 minuuttak qaangiuppata utissuungut taakaarakkut heilillu gruppit arlaat toqqassuasaqqormiissussatut ataatsimut eqqartuilerutta inupassuungassi gruppimarluinnaat toqqanrarsinnaaput. Skal du tage den næste? Gruppearbejdet. Ja. Se, den her slides, den lader vi stå, mens I arbejder. Det I skal gøre, det er, at den her lille case, jeg har fået med Malik, I har også fået den tilsendt, så I kan genlæse den og se den. Der tager I udgangspunkt i denne her case, og så kigger I på de her spørgsmål, A, B, C, D, E, F, for at få øje på, er der noget med denne her klasse, hvor I kan sætte ind. I behøver ikke kun at holde jer til de her spørgsmål, hvis I også har ud fra jeres praksis nogle flere eksempler på, hvad der kan være gået galt med klassen. Så man må altså godt digte på casen, hvis man synes, at det bliver
bedre på den måde. Jeg tror, der var en slides mere til dig, eller var det Ida? Nej. Ja. Napasok Nippanaqsinnavutik Peter Brandt. Attagua sarkumiuta iqassunaat yutsorneq qabatsela niangil atkuus qassunaat yuqasi angit taatialus Jo, tässä oqaatigisinnaavaqput una webinar piareerpat video linkita tamanut peqataasununassittussaavaqput PowerPointit aamma nassiuttussaavangut tassaniluaama taava naattorsuutigissuarsi PowerPoint taakkua qallunatu allaqassut nutserneqarsimassasut. Kattorna tas gruppit аллаққаатаани оқарернитtuut Outlook-кимиппут қаққусиссумми кейсит мааннаккут группиассигингитту аммарпаккаа группинут пилерпуси Outlook-ikusiinassaagut. Naami okokunussi. кейситаанна сулиассарси Outlook-кикку каккиунникуара Aponsinnavu. Mailikkununa ipaastineraatta inuqquliittasum gruppi sinnaatangta toamaannatsuiaaner malillung imat paasillungu allamingaannersit gruppeqatiginiarpugun ukuinanat. Nipaqangilat. акиморлуси сулеқатигиннссарси наатторсуутиги сариаққарсуарси der skal tilføjes. Jeg tænker, slidesen kunne sættes på, måske. Ja, det har den på mødeindkaldelsen. Det kan bare åbne mødeindkaldelsen.
ikke mig. Nej, det er ikke dig. Bint det godt. Ilissisulislus jaallartiinnersinnaavusi nipaaruttiinnassuarsi imaattussang Dommertinget. Du er i venteposition. Ajungala. Аллартииннассуус тауани нипаарутсииннассуарс таавуу тусаассангилам.
Er I klar? Ja. Det er som om jeg er. At du har været. Nej. Nu lukker jeg. Så kommer de. Sitä dioksidit gruppmobning. Peqataasuut qinnuingilaassuangut nipaarullusi ingerlaqqileratta. Sådan den ser ud. Das ist einfach so eine Zunge. Ja. Tas gruppernisinni isimaqatinkatta hillilu iivakkuusi atuarfia siulliullunsaq oqallisingisin masatiksaqqumiutissuaat taavaat taamaleerpat nuussuu atuarfia oqallittusi tusarnaarusunnaraluaqas tamaavisseqanu nuannertigisimassangaluarpa immoofaperiarfissaasinaasu nassiussisinnaassuut Ilimona. så ja Edvard Kruse maqaallartriaruni Gruppe A, gruppe B. ajungila gruppe A arlat tässä idistaan I bestemmer selv. Gruppe B. Anak Mathiasen. Ja, takanna I skal lige have lyd på. Nu er den der. Okay, vi tager lyd på. Vi gør det fra gruppen her. Måske tættere på. Tættere på mikrofonen. Klasselængde spørger. Bjarne qanilliimilaarit ersarlulaarami nipa Anne-Katrine Edis Skamilasio. Op. Vi skal slukke vores. Elisøna. Det begraves hjemme. Man
ipa ajorsaqattaalersu akisualeqqaamiam torlu angajoqqaa sianermi aatsaa iluamik paasineqarpu pimmatiinninni ingerlanneqarsimaso anu ilillu klassi pitsaannerusumi aallartinneqarsinnaa wataamatu immitsinaa perinitsinni immatut akissuteqarpu klassileerip iliniartittisoqataasut аггерсарсиннааппу соорлу арлаара илинниартитсуусигуппата аггерсарнеқарсиннааппут пимматигинеқарту тимини аллане қану ингерланнеқартарсиманерсо алуисарсиманераат атуаққатаасу таанна пимматигинеқарту тунеқартарсиманерсо тассани пинаверсаартиллу ангайоққаа пеқатигалу неэқатигинни неэқатигалуит иммаа тассани акаақатигин эққарторнеқарсиннаа маани илинниартитсуусут мисигисарсимасаа ила ангайоққаани аггерсааллуни неэқатигалуит атуартут пеқатигалуит тасса ангайоққаа тассани эқерсалаарнеқарсиннааппа акисуссааффимми меэққамини тунгасу тигусисиннаа тассами тигусисниссаа илуаанеқартуамма ангайоққаа меэққат пеқатигалу атуарфимми неэқатигиннэрми кигунеқартиллугит наапеқатигиттарне ассерсуутигалу неэқатигиттарнерит пингилераанга тапписсутсит пимматигинниттарнери утеққиттарпу соорлу оқарфиинеқартаалуарпу ангайоққаа илай ассерсуутигалу акисуссааффим тунинеқарпата ангайоққаа илай қисуариаққингитсоорлутик неэқатигиттарни унитсинеқартартоқ таанна илаатиориарлуу илуатсингитсоортартут маани эққаанеқарпу илааса қингасараасоқартиллу ангайоққаа соорлу ханниплаанилиуттарпаат qaammatikkaartumik ангайоққаа наапиттарлуит соорлу аллаффиуллуунниит атаатимиттарфианнаа писиннеқартарпут тассууна атуартума илуаққусерсиннаанера питсаанерулертарпоқ атуартуллу ангайоққаани оқаасингуусиннаанера питсаанерулертарлуни соорлу ханниплаанилиунеқарнерани сапаати акунниккаартум сапаати акуннери марлук qaammatikkaartumиллуун таамат аггерсартарлуит телефонитиуллуунна оқалоқатигалу илаатиу аёрнарторсуутаасарту унаасарпоқ ангайоққаа илаа илинниартиттисуут пиумасақартаарамик имаалиулааитси уна аллангортилаарсуг соорлу сианииннарлутиллуунни илаа илиусақартитсериусартарпу уффа иммаа намминерлути ангайоққаавису таанна сулиаса тиуалуаруник питсаасинерусуми кигунеқарсинаалуарт илаатигориарлу ангайоққаа соорлу илинниартиттисуусуут сикулууингортиллу таллусоо сулиаккернеқартарпуут уффа иммааруу таана сулиассааруаллаангиккалуариппут анерсаанерму қанну пинерпут тунгасо иммаққа илинниартиттису таманна аннерусумик исумаисиссаарингиккалуара тассуга киллиппуу кейсуму тунга кейс итсиму тунгасо ориппуа паасинартоқ Iapaasinarpoq aamma nussuarmiut tusaqorsunnarput nussua tuarfiilississunami taeqqartorpisiu saqqummiilaarsinnaus pianerpuanut tusavisinga eqqartuinitsinneeqqaaneqarpoq nalinginnaasoq misilittakkanguallaavingalungi soomafeeriakingorna atuaqatingi eqqisiviilaarsinnaasartut арлаан мисигисақарсиманертик ааллаавингалугу таамааттоқартиллугу пингаарутеқартоқ пингуақатиги атаатимоортинниарсарисарниссаат соорлу пингуақатигисиннерисигут эринарсоққатигалугит илаалуилангутсуги таава малиммут тунгасумик таана ааллаавингалугу сиуллермик писоқарпа тааманнак тиуннерсуутит туллериаангиннарлунги аллатторникуакки маннак соорлу сиуллермик малик аперсорнеқассооққануми сигисимасарсиманерсоо соо апеққутини аммасуник таавалу класситимсит малугиниаақарнерсут аамаппаасиниарнеқассаппут таавалу атуақатигиинник аперсуинер инериартуарнерани qingasaarisut aama oqaluqatigalugin taataakkuа klassimi pingaartita allaavingalungi aamma suliarineqarsinnaallutik
Kaavadu unna pingaarutileruyoruissuaq malungingittoortakkatit eqqaaneqartoq pisuni isiginnittun ikiuininnissaarnut tungatillun kaammattornissaa tanaamma eqqaavarput unitaqarpun Nussuatuarfiaqoyanaruyuk aamma ilissi oqaatigisa piarni aamma eqqaagamingit eqqartorkagu amerlasuu. Ja, Bjarne har også kommet ind på. Ja, der var helliggud allattuipput oqaasqalassappuimra. Vil I sige noget? Ja, allerførst tak til de to grupper her. Jeg er faktisk imponeret over, hvor mange ting I kommer tilbage med. Og jeg vil bare lige fremhæve noget af det, I begge to har sagt, som jeg finder særlig vigtigt. Bjarne, du nævnte tolerance. Jeg tænker, det er et meget vigtigt ord, når man har med antimobning at gøre, fordi det handler jo om alles tolerance i virkeligheden. Altså det vil sige også tilskuernes. Så jeg betragter tolerance som et kerneværdi at arbejde med, både når der er mobning og når man skal forebygge. Jeg er også glad for, at det bliver bemærket, at der var uro efter sommerferien. Det var gruppe 2, og at man går direkte fra det og så til at tænke i fællesskabsleje. Fordi der er ligesom noget, klassen har tabt. På en måde har de tabt deres vi. Man kan godt tabe sit vi, symbolsk set, hen over en sommerferie. Så det er at genoprette videt, kan man sige. Det samme vil jeg også sige til Bjarne med de her ting, der jeres gruppe pegede på, der skulle sættes i gang. Der kunne jeg tilføje, prøv en gang at lægge mærke til, om denne her 4. A, om de holdt op med at hilse på hinanden, om de kun hilser på deres bedste venner i klassen. Det er nemlig noget af det, der tit sker med mobben i klasse, de holder op med at hilse på alle. Og der kan det faktisk være godt, at man genindfører det her med, at om morgenen, når vi møder ind, så siger man godmorgen eller hilser. Man kan også nikke, man kan gøre det på mange måder. Teenager nogle gange generer det med at skulle gøre det, så man må gerne gøre det på en stille måde. Men det er vigtigt, at man gør det, at man ser hinanden. Så den lille symbolske ting, som forsvinder i mobbende klasser, som at man hilser på sine klassekammerater, er faktisk vigtigt at genindføre. Jeg tror, at det også er hensyn til tiden, var det jeg ville, men jeg er som sagt begejstret for det. Jeg tænker, det er godt kørende. Hvis det også udtrykker, hvad de andre grupper har arbejdet med, så kan det her land blive et af de førende antimobbelande i Norden. Skal vi tilbage til slidesene? Ja. Mm-hmm. Godt. Det næste, det er det sidste afsnit af mit oplæg. Det handler om opfølgning og forebyggelse. Og der var det her, som jeg var inde på i starten med at huske at følge op på mobbesager. Og der er flere begrundelser for, hvorfor det er vigtigt. Altså udover at mobning kan sætte sig fast, og det er derfor, det ikke er sikkert, at det, man sætter i gang, at det virker, og det må man undersøge ved at følge op. Men der er også en anden grund, der er mere psykologisk art. Og det er, at når man som lærer følger op på en mobbesag, så skaber det tillid. Det opbygger tillid mellem lærer og elever. I må tænke på, at den mobbede elev har tabt tilliden til sine kammerater, og nogle gange har eleven også tabt tilliden til læreren. Så det at følge op på en mobbesag er simpelthen tillidsopbygning. Og der er flere måder, man kan følge op på. Igen er der ikke en fast opskrift. Her kommer der bare nogle idéer. Det er for det første samtaler og snakke med det barn eller de børn, der er blevet mobbet, for det er jo dem, vi skal beskytte. Så selvom at mobning er en gruppedynamik, og selvom vi skal arbejde med mobning på den måde, det betyder ikke, at vi ikke skal tage os af enkeltbørn. Så altså det at følge op med simpelthen at tale med de børn, der er blevet mobbet, og igen på en åben måde.
Hvordan går det nu, kan man for eksempel spørge. Er mobningen stoppet? Og så et spørgsmål, som man tit udlader, men som jeg vil anbefale, for det er meget vigtigt, nemlig, har du fået kontakt med nogle klassekammerater? Er der nogen, du er begyndt at være sammen med? Hilser de på dig osv.? Altså at I viser meget konkret interesse for kontakten, for det er den, der er blevet ødelagt under mobningen. Kontakten til klassekammerater. Det gælder også uden for skoletiden. Vi må ikke blive så firkantede, at vi kun interesserer os for det, der sker i skolen, fordi for barnet hænger det hele sammen. Det, der sker i fritiden, det smitter af på skolen. Det, der sker i skolen, smitter af på fritiden. Og der er nogle gange, vi godt kan komme til som lærer at sige, at hvis det er uden for skoletiden, så er det ikke os. Det er en fejltagelse. For barnet flyder det hele sammen. Så man kan også spørge, jamen, når du møder klassekammerater nede i byen, hilser de så på dig? Man kan også spørge ind til det digitale. Har man fået nogle negative beskeder? Bliver man inviteret med ind i messengergrupper, når klassen organiserer ting uden for skoletid? Det var det første opfølgningsråd. Det næste opfølgningsråd, som egentlig både er til opfølgning, men også når mobning er i gang, det er, sig aldrig til barnet, der bliver mobbet, lad som ingenting. Det får vi lyst til. Vi voksne, vi får lyst til for at beskytte barnet. Vi forestiller os, at hvis barnet lader som ingenting, så får de et skjold på, der beskytter mod mobning. Sådan er det ikke. Det er allerede for sent. De kan ikke lade som ingenting, for de er blevet dybt såret. Så lad være at komme med den kommentar, fordi det kan faktisk også blive værre for barnet. Det kan blive en form for dobbeltsmerte. Først bliver de mobbet og holdt udenfor af deres klassekammerater. Dernæst er der en voksen, der siger til dem, lad som ingenting. Og det kan de jo ikke. Så det er et dobbelt nederlag. Så heller det her med at være være forstående, lad dem fortælle om, hvad de har brug for, og hvordan de vil bevare deres jeg i alt det, der sker. Det tredje opfølgningsråd, det er, og det kom der grupperne også ind på, og det er det her med fælles drøftelser i lærergruppen. Jeg lagde mærke til, at den første gruppe fortalte, at man for eksempel skulle undersøge, om man kunne se mobning inden for alle fag. Altså det der med, at man udveksler med lærergruppen, det man også gør til opfølgning. Hvad har vi observeret? Synes I mobning er stoppet? Synes I mobning er stoppet? Hvordan går det med klassens fællesskab? Er de mere samlet nu? Altså at det bliver en kollektiv drøftelse. Så det var nogle opfølgningsidéer. Se, forebyggelse af mobning, det er jo også opfølgning, fordi det er jo indsatser for, at man prøver at undgå, at mobningen sker igen. Forebyggelsesidéer. Grupperne kom allerede også med nogle fællesskabsleje, kan man jo altid gøre, uanset om der er mobning eller ej. Og så jeg vil bare tilføje nogle forebyggelsesidéer, som vi har undersøgt. Altså forstået på den måde, at vi har fulgt skoler og lærere, der gør de her ting, jeg vil bringe frem nu. Og vi har taget de ting frem, hvor vi kunne se, her var der en effekt. For det første, så vil vi opfordre til på forebyggelsessiden, gør jeres antimobbepolitik, hvis den hedder sådan. Nogle steder hedder det bare trivselspolitik, og andre steder hedder det fællesskabspolitik. Det er ikke vigtigt, hvad det hedder. Det er bare vigtigt, at I har nogle værdier eller nogle retningslinjer, som er antimobbende. Dem skal I gøre synlige og levende. Tit er det sådan, at en antimobbepolitik for eksempel bare hænger på en opslagstavle eller ligger på en hjemmeside, og der ligger der og samler støv, men det skal have et synligt levende liv i løbet af skoleåret. 2. Husk at inddrage eleverne i antimobbearbejdet. Især de ældste elever, de som har masser af erfaring med at gå i skole. Brug deres udtryk om mobning. Sæt dem til at lave slogans om mobning. Spørg om deres idéer. Sæt dem selv i gang med at udvikle idéer til, hvordan kan jeg blande mig i mobning. Husk, at de fleste elever ikke mobber eller bliver mobbet, men er tilskuere.
Så det der med at inddrage eleverne er altså også at aktivere tilskuerne. Hvad kan jeg gøre næste gang, jeg ser nogen blive mobbet? Det er en udmærket skoleopgave i øvrigt. 3. Brug skoleårets højtider til at markere jeres fællesskabsværdier og antimobbepolitik, skolestart, juleafslutning osv. 4. Det er den, man kan arbejde med i årevis. Arbejde med at gøre fællesskaberne i klassen tolerante og demokratiske. Og her, husk hele tiden at fremhæve forskellighed som en styrke. Vi ser ud på forskellige måder. Vi gør forskellige ting. Vi har forskellige baggrunde. Vi har forskellige familier. Og det gør faktisk fællesskabet stærkt, at der er så meget forskellighed. Fællesskaber, der ligner hinanden for meget, det ved vi fra sociologisk forskning, at det er faktisk fællesskaber, der er mere svage end fællesskaber, hvor der er meget blandinger. 5. Når der er mobning eller mistanke om mobning, husk, at det er lærerteamet, der skal arbejde sammen. Det er en fælles opgave. Og så nummer 6. Bring mobbetemaet ind i undervisningen. Det er ikke kun voksne, der skal undervises i mobning. Det er mobbetemaet. Det er også børn. Det kan være i faget grønlandsk, dansk, engelsk og samfundsfag. Det er kun jeres didaktiske fantasi, der begrænser det. Vi har tilsendt en link til en film. Det er ikke en, vi skal se nu, men det er en, som I kan se sammen, hvis I har tid, når vi er færdige her om 10 minutter. Eller det er en film, som I kan se senere. Og nu er det Karen, der gerne vil afslutte. Ukuana kasiutingissuakka una sumisusersiummi plakaatiliortitsivungut neriukkaluartaannaammassissal so idissinnu saqqummiinginnitsingisan inortularparpu kisan qanittumi saqqummissuo tas una sumisusersiut tas taakkua isingil eqqarsaatingisinnaangusuur ааllaqqaataani saqqummiingam ukua takuti takkuupajaarpu tas taakkua аққусааккагут уани халаан тимингерланерани тассасоорлу пимматигинеқартуми такунгуит соорлу унитситсигит таанна таава сулиниутеқартуссангорсимассуус ималун таккикутамар пимматигинеқарнерми эққунгаасиннааппута тассани аама сумисусерсиуммиун сумииттортаа тааккуа суунукуа сулиариниарин тастааккуа укуассисама так тамастааккартунгиккалуарлуи тааккуа sumisusersiutitut malunginiassuasi aamsuliniutingissuasi. Ja. Tässä. Ja. Nafasiniarissuungut upinariuna. Vi skal være slut nu. Ja. Vi vil gerne sige noget. Vi vil godt sige tak for det her webinar. Vi fornemmede, at der var interesse. Vi er godt klar over, at et webinar har nogle begrænsninger. Det her er nærmest rekord for os i, hvor mange deltagere. Nogle begrænsninger på den måde, at der ikke er blevet tid og rum til spørgsmål. Men vi håber, at I vil arbejde videre med det her. Og man kan i øvrigt også godt, hvis man sidder i en gruppe og har nogle spørgsmål, så må man faktisk gerne maile dem til os. Så vil vi svare på dem så godt, som vi kan. Og husk at se filmen, vi har sendt ud på link, fordi den har et helt særligt formål. Den vil nemlig gerne aktivere tilskuerne. Det er derfor, at filmen hedder Tavshed er mobberen og mobningens bedste ven. Det vil sige, at tavshed er med til at gøre mobning muligt. Så god fornøjelse med at se den film, og se den gerne sammen. Ja. Ja. Uangamma mangani quyavunga annikittunguami. Uatta. Ja, og jeg har rakt hånden op. Og ja. Kamera filminga ni quyavungan kamatta. Ana qoyana taqataasinaagatta. Tasmeilerappingiva nassiussinitsa. Ja. Tasmeilerappingivarsi nassiussissaus arlana peqqutiqassangussi kulunisuliasinassiukusukkussingit. Yes. Qoyana. Tak. Ja. Bye. Bye. Uutta qoyavungut. Qoyana. Genau, ja.
Kuyanak. Amnaka sumi. Koyun ağır. Amnaka nui amnaka. Koyun bu. Koyun bu ne diyor ya? Aduh, pitangwak. Wang utak ko anak pagkatasin na kasi. Aduh, Pitangwak PowerPoint sheet kada sumok sinit tamanut na shoot suamo ama. Heli tas sa kuminang mini o kaso kisay tas tako put slide simitut PowerPoint sinit tako kada sumok sa nga mataman na siyo kumakpang. Tässä koyunaka ilakauna tämä iluen pääsyn sinängittungoin. Soonami. So tanama tu saat sa tutingwakpot. Pohak. Idomot. Ayong ikisi. Ilissilo. Bye. Sorry. No.